rigtig glad for at fortælle om noget andet. Og det er at fortælle, at I alle sammen taget i røven. Jeg er skuespiller, og jeg er en overraskelse fra det sætte til dig. Og jeg er overhovedet ikke Karsten eller Arald. Jeg kender hende ikke. Jeg først mødte hende i dag på McDonald's. Over en kop kaffe. Så undskyld. Undskyld min opførsel. Jeg hedder Peter, og jeg er skuespiller. Ja, tak. Jeg holdt nu. Kæft, mand. Jeg sidder og kramset hende her på låret. Så jeg håber altid, at jeg røg på den, men ja. Det er ment med kærlighed fra din kone til dig. Respekt, fordi du holdt den så meget på kanten. Jeg kan vel trække den her. Jeg ved godt, at I talte sikkert om noget. Jeg vil sige. Jeg har en ondt i kroppen. Okay, I sætter mig værre, vi skulle blive plads. Jeg kan lugte, at jeg stadig Jeg tænker også, bare det hele skulle det. Altså, når du siger på kanten, Ja. så vil jeg sige, at det gik lidt over. Jeg siger, har du en forsikring på det? Om 25 minutter, så har du fået noget. Ja, det er noget, jeg stopper ind med på nogen på hatten. Men vi har haft mange samtaler om dig, om din terrasse, og om biler og træf i Jylland. Jeg tænker, hvor fanden det ser så? Det synes jeg ikke. Han så meget skræmmende over. Du var helt lukket til. Claus, han sad så rigtig godt, og jeg synes, der kom ind, så siger han, når du vil se. Hun spurgte, om jeg ikke havde set. Nej, lige hørte også så meget med det. Ja, det kommer mig, der ved. Færd nok. Jeg synes, det er Men jeg lever sådan, at jeg laver studier. det gør du også. Ja, det er godt nok, at det er kun tredje gang, jeg har været fast kæreste. Ja. Vi havde en hemmelig møde, hvor vi lige skulle sige goddag til natten og kramme. Ja. Tak skal I have. Nu vil jeg gå videre. Jeg vil gerne sige, at jeg synes fandme, du gjorde det fantastisk. Du satte mig i et kæmpe moralsk dilemma. Du fortalte mig, at du havde ligget og dusket hele dagen. Men rent faktisk ikke, så blev jeg sgu lidt nervøs. Så jeg tog først min pung i baglommen. Fordi jeg tænkte lidt, okay, hvor mange ting har jeg tilbage, når jeg går ud herfra. Det er jo også fordi, jeg stod og fortalte om, at jeg stjal i kassen. Ja, lige præcis. Jeg er fuldstændig galt her. Men hold kæft, det er i orden. Det er top. Mission accomplished. Det er meget. Det er en virkelig speciel opgave, det må jeg sige. Det er bare sjovt, ikke? Fordi man sidder virkelig og tænker, Men nej. Altså, hvornår skal jeg begynde at sige noget? ja. Altså, jeg bare sidder og tænker, ja. Han svinger altså ikke. Ja, det var fandme en gang. jeg vil heller ikke udlægge det gode stemme. Nej, også. Det går ikke over. Så jeg siger mig, jeg tror altså, du det er mig. Jeg tror, det skal blive plads. Men det er klart, det er alligevel lidt sjovt. Fordi man meget sammen. Jeg tror, jeg vil undlade at sige, at jeg fik ud af min kone. Du så rigtig med parfum. Det skulle du ikke have ud. Men jeg vil sige, efter chancen ud for meget, der tænkte jeg, at normalt er jeg ikke en voldelig mand, men men godt gået. Jeg har en kvinde til at sidde og sende mig sms'er om, at det vil jeg næsten ikke læse. Jeg kan godt se nogle af dem. Hvilke var det? Jeg så det også. Også billeder. Så jeg sagde, ja. Men nu må du sige det, så lagde du jo også pænt her ved siden af mig. Men man kigger jo ikke på det. Nej, det gør man meget høfligt. Ja. Det er ikke så meget. Ja.
Så nu vil jeg forlade jer. Men nu skal jeg på de andre sko. Det kunne være hyggeligt at møde en rigtig Men nu har jeg har 2 kød, 2 gange kød. Ja. Det var til dig. Jeg spiser lige mit kød færdigt. Nå, men det var jo en speciel opgave. Ja. Lige så længe du vil. Ja, men jeg tror. Mange tak. Og jeg er rigtig